Så har jeg fået en af mine dygtige elever, Sebastian, til at læse en bog. Yes. Og hvad er det for en bog, du har læst? Jamen, jeg har læst Den danske borgerkrig af, Kasper Kolding Nielsen. Og den handler om en borgerkrig. Danmark ligger i borgerkrig fra 2018 til 2024. Og den er ligesom bygget op på, som man har en historisk fortæller, som er en 450 år gammel mand. Og man hører ham vokse op i 70'erne, og så op igennem, hvordan han egentlig er en del af en velhavende familie og frem og tilbage og sådan noget, og han bliver en del af den her borgerkrig, som der udspringer af finanskrisen. Og så er der en masse beskrivelser af, hvordan der bliver bombet i København, og hvordan det går amok og sådan noget. Og så hører man om før krigen og under krigen og efter krigen. Og så også lidt længere efter krigen. Hvordan hans syn er på forskellige mennesker og på almindelige døde. Fordi han kan godt blive dræbt, men han dør ikke rigtigt. For han er med i et stamcelleprogram, som der holder ham i live. Og så har han sin hund Geoff, som er 350 år gammel, som der kan snakke. Og der er nogle meget spøjse historier. Der er en masse sidehistorier også inde i forhold til ligesom... Nej, i starten er det ikke hovedpersonen, der fortæller lyder det som om. Men de er ret fede. Den er ret fantasifuld og psykedelisk. Hvorfor valgte du den? Jeg synes, jeg valgte den, fordi jeg elsker sådan nogle dommedags historier. Eller jeg elsker det der, hvor det ikke kan være, som vi plejer, som dagligdagen er. At vi ligesom skal prøve at overleve, eller vi skal prøve at tænke anderledes. Nu er det ikke nogen hemmelighed, at du har faktisk fået diagnosen som ordblind. Da du så den her bog, ja. Hvorfor følte du dig klar til at kaste dig af med den? Ja, det er fordi, at jeg skulle læse noget i forhold til min undervisning. Og så har jeg læst en masse andre. Jeg har også læst en masse andre småbøger, som for eksempel det, der ligger i Alkalær, materialet. Det gik ret hurtigt igennem, og så er der en masse bøger på biblioteket om historiske ting og frem og tilbage. Men jeg synes bare, det er fedt at læse sådan en bog her, fordi at den beviser faktisk, at jeg godt kan læse små ting. Jamen er det ikke også det der med, at hvis man gerne vil læse et eller andet, er det så også vigtigt, at man finder noget, som man synes er spændende? Jo, ja. Det betyder det ikke. Man kan læse noget, ikke? Eller jo, hvis man skal læse det i skolen, kan man måske. Mm-hmm. Men, havde du nogle udfordringer undervejs, da du læste den? Ja, altså, det er jo lidt udfordring bare at læse generelt. Altså. Hvor lang tid var du om at læse den? Jeg synes, jeg har lang tid om at læse den. Det har taget et 3 måneder, tror jeg. Sådan samlet, men... Men du har jo ikke mistet lysten til at læse den undervejs, fordi den netop var spændende, ikke? Jo, lidt. Altså, den er rigtig fed, fordi at der er så mange historier. Den har ikke sådan en normal fortælleform, fordi at, hvor det ligesom, så piker den her, og så går det hele ned ad bakke igen. Den handler meget om, at man hører de små sidehistorier og en masse filosofering i forhold til hovedpersonen, der tænker over ting. Ja. Og man har ikke følelsen, når man læser den, at wow, hvor spændende. Eller jo, spændende, men den er ikke sådan action-spændende. Så den er spændende på grund af, at man gerne vil høre hovedpersonens filosofiske tanker. Ja. Og ikke, kan du anbefale den? Og hvor mange stjerner? Hvor mange? Hvad? Ja, det kan jeg sagtens. Ja, og hvor mange stjerner ud af 6 mulige vil du give den? Nu ser jeg, kan give den en 5, tror jeg. Wow. Ja. Så det er en rigtig god bog. Ja, det er det faktisk. Det er en rigtig god bog. Skidt nok. Tak. Til lidt.